jeg har en YouTube-kanal, ikke? Det går okay. Ja. Jeg har ikke tabt mig. Nej. Eller taget mit tøj af. Altså, jeg siger det bare. Hej og velkommen til endnu en hyggelig video her på Christian Drastrup's YouTube-kanal. Ja, det er den intro, jeg bruger, indtil jeg finder ud af, hvor hyggen er. Hyggen, jeg ved ikke, hvor du er henne. Og jeg vil godt have lov til at lade det gå direkte ud til dig, Michael Hyggen. Sig til, hvis der er noget, jeg kan hjælpe med. Hvis du kigger med, giv mig lige et præg, om du er okay, om du, hvornår du startede YouTube op igen. Jeg synes, det var så hyggeligt. Jeg havde lige fundet dig igen, men nu ser det ud, som om din kanal er slettet. Måske er det ikke din egen skyld, måske er det simpelthen YouTube, der har slettet din kanal på grund af et eller andet, men jeg vil bare gerne vide det, fordi jeg er sgu ked af, at du ikke er på YouTube mere. Så kom igen, Hyggen. Kom igen. Og nu til mig. Jeg befinder mig lidt uden for Horsens, er på vej til Nordsjælland. Jeg skal op og mødes med en veninde i Nordsjælland. Willow hedder hun, og vi skal op og hygge og have noget god mad og tage nogle billeder. Willow har jeg mødt inde på det forum, som jeg skriver lidt på en gang imellem, der hvor jeg blogger lidt fototv. Hun er selv lidt af en fotonørd og også lidt model i fritiden, sådan lidt fritidsmodel, og det var min... Så det vil jeg godt lige rante lidt omkring. I hørte den lyd, der lige var der, lige før. Den der meget høje bip-lyd. Det er en bip-lyd, som bliver brugt for eksempel, når at der ikke er mere, spandlervæske på. Så siger den så høj bip. Når der ikke er mere benzin på, så siger den så høj bip der. Men hvis vejtemperaturen er under 4 grader, så siger den bare ligesom lige stille ding. Hvis håndbremsen er trukket, en meget lille ding. Men hvis man mangler sprintervæske, jeg forstår det ikke. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan det kan være farligere at mangle sprintervæske, end det er. Ja, det er bare irriterende. Prøv at høre, det er tysk mekanik, det er en VW'er. Den burde bare... sådan noget burde være tænkt over. Det synes jeg virkelig ikke, der er. Nå. Men som sagt, vi er på vej mod Nordsjælland. Vi er på vej op til Willow. Vi skal hygge os, have noget mad, god mad, tage nogle billeder. Så bliver det bare det. Så det bliver rigtig hyggeligt. Og nu skinner solen, skal jeg lige love for. Det er skønt. Lad os komme afsted til Sjælland. It might seem crazy what I'm about to say. Since she's here, you can take a break, yeah. I'm a hot air balloon that'll go to space with the air, like I don't care, honey, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room. Det er vildt sjovt. Den der, jeg hører sjældent P4, men nu her, når jeg ligger og kører, og jeg, faktisk den sidste uge har jeg hørt P4 her i radio på i bilen. Og lige præcis det der rådhusklokkerne, når de slår klokken 12, og så TV eller radioavisen jinglen der, så kommer jeg til at tænke på mad. Jeg kommer til at tænke på kogt æg. Ved hårdkogt æg og rugbrødsmadder, fordi hele min barndom bliver passet hos mine bedsteforældre hjemme i deres hjem. Jeg gik ikke i børnehave og sådan nogle ting. Og præcis når man... min bedstefar, han sad altid der i stolen og havde tændt for radioen på P4 i Østjylland. Og så, når klokken den slog det, så var klokken 12. Og det betød, at vi skulle have middagsmad. Og det var altid bløde eller hårdkogte æg, og noget rugbrød, og noget løbestej og noget. Og en kold bord der. Og så spiste vi, imens vi hørte radioen. Bring me down, camp nothing. Bring me down, my level's too high.
bring me down. I said, 'Cause I'm happy. Laugh along. Sang, eller? Eller hvad gør man? Altså, det ved jeg ikke. Det må du bestemme. Ej, jeg har ikke lige tænkt mig at synge sang nu, men når man skal lave sådan en... En hvad for der en? Er nogen, når de laver YouTube-videoer, så handler det om make-up, eller så handler det om spil. Ja. Så handler det om... Så er det bare en dagbog, eller... Ja. Jeg har ikke nogen idé om, hvad skulle, hvis jeg skulle lave noget, hvad fanden skulle det handle om? Altså... Det er vel bare at filme det for... Det kan sådan, så folk synes, det er pis kedeligt, hvad? Nemlig, du vil bare filme det, folk gerne vil se. De vil gerne se dig. Jeg har fandme ikke tænkt mig at smide tøjet på YouTube-videoerne. Det er vel i teorien heller ikke det betingelsesløse folk, de vil se. Ej, jeg vil også beskrive, at de ikke får en grim oplevelse. Nå, men jeg tænker bare... Altså... Man kan også, ja, man kunne også lave det med... så skulle jeg have gjort det fra starten af med vægttab og sådan noget. Jamen, nu siger jeg bare lige igen... Ja. Sportsvideoer. Jo, men jeg har en YouTube-kanal, ikke? Jo. Det går okay. Ja. Jeg har ikke tabt mig. Nej. Eller taget mit tøj af. Ej. Altså, jeg siger det bare. Men så laver du for eksempel sådan noget nu, hvis du skal ud på tur eller et eller andet. Ja. Du kan også bare tage på tur. Jeg er kommet godt hertil, kan I jo nok konstatere. Ja. Hvor er vi her? Du er levende endnu. I Helsinge. Vi er i Helsinge. I Nordsjælland. På Nordsjælland. Og folk, de ser det som en helt attraktion, at jyden han er kommet til byen. De kiggede, prøv at høre, vi var ude i Netto, de kiggede alle sammen underligt på mig. Hver gang jeg snakkede, jeg lod mærke til det. Fordi man ikke selv må tage sine poser. Ja, det er også noget mærkeligt noget. Det er også noget mærkeligt noget. Men nu skal vi have burgers. Og dejlig mad. Hvad er det? Udlover, hun skiller ud. Jeg er træt. Klokken er mange. Klokken er faktisk ved at blive 11. Og vi skal til at lave mad. Det er dejligt. Ja, men det synes jeg... Natmadsbøkker. Det er lige sent nok, vi går i gang med at spise. Men jeg var ikke sulten. Jeg havde det faktisk dårligt. Jeg havde det faktisk mega dårligt dengang. Da jeg kom i eftermiddag, har bare sumpet resten. Vi har set film. Frozen. Jeg har sunget højt. Og længe. Var det ikke god? Var jeg ikke god? Altså, det er med blandede følelser, hvis jeg skal... Jeg var mega god, jeg sang. Let it go, let it go. Så sidder jeg og læser på Facebook omkring en Randers... hvad hedder det? Et Randers diskotek, som har mistet deres alkoholbevilling. Og så er det bare sådan, du ved, folk de siger... Jamen, det var fordi, at han skyldte nogen penge, og det var jantelov, det var jantelov. Og det er bare træt af sådan noget. Det er sgu ikke for sjovt, når folk mister en bevilling. Så kan han lære det. Burger hjemmelavet med remoulade og bacon. Ej, stopper det. Og cheddarost inde i burgeren. Glæder du dig? Er de nok god? En ekstra snasket burger. Folk tror, jeg er syge i hovedet, når de ser den burger. Og cherry cola. Jamen, vil det være. Og hjerteisterninger. Det bliver slut for i dag. Vi laver vil lukke i morgen igen, gør vi? Jo. Vil du ikke gøre med? Så skal, jo, fordi du skal jo se mine yndlingssteder. Og jeg skal tage billeder om morgen. Det bliver mega hyggeligt. Og så skal jeg hjem på et tidspunkt. Men det er alt sammen i morgen. Nu vil jeg lukke vloggen for i dag, for nu skal vi se mere tegnefilm åbenbart. Her i filmtiden. Disney! Ja! Yeah. Så at vi to, vi ses igen. Har du set nogen vlog på? Nej, så må du holde dig lækker.